Og det er de forskellige dommerafgørelser, vi får. Men de er klart i Brian Nielsens favør. Altså vinder af den første kamp. Og glad og pjank. Men det skal, som du siger, nu vendes til alvor. Der ligger 15 kampe foran ham. Og skal han gøre sig nogle forhåbninger om at komme til tops, ja, så skal der virkelig bestilles noget. Men foreløbig første forhindring overkommet, og vinder Brian Nielsen over Terry Armstrong, USA. Kør med den, pas på dig selv, op med paraden, og så rundt om den. Husk det. Gør det samme som There's nu. nothing wrong with you, baby. Du bokser flot. Du bokser så flot. Ja. Du skal arbejde. Der er masser af opbakning. Indflydelse af positive vibrationer. Og 6 minutter igen for de med Bredal. Og igen Londas ind og op i voldsomt tempo med det samme. Sådan, der var den. Men venstre hånden er fuldt op med højre hånd. Det er det samme mønster i runde efter runde, at Londas angriber har offensiven, og Jimmy Bredal scorer fra retræten. Så derved bliver det en meget spændende og formentlig også hårfin afgørelse. Bredal har et pointforskud her fra første delen af kampen. Han har sat noget af det over styr. Spørgsmålet er, hvor meget han har sat over styr. Og der er hele tiden det mønster, at han scorer fra retræten, men man skal stadigvæk gøre sig klart, at i professionel boksning, så er der altså en ret stor belønning til ham, der skaber kampen og går fremad og angriber. Og så må vi ikke glemme, det er jo ham, der er verdensmester. Det er så også. Der var højre hånden godt inde. Samme kombination. Og her scorer Jimmy Bredal klart, mens der fejler til Londas. Og så er der også øjenskade, kan vi se på Londas venstre øje. Begynder blodet at pible frem. Men det er, som du siger, en meget hårfin balance mellem, hvor meget tillægger de aggressiviteten, og hvor meget tillægger de Jimmy. Og vi er så klar til kampen, verdensmesterskabet i EBO's regi. Vi er klar til fight. For fight-tagelse den amerikanske nationalhymne på vej til 2 gange. Senere kong Christian, og nu retter publikum op på det og synger efter deres hjerter. Første omgang, round 1. Og vi er klar.
Brian rammer, Tony La Rosa stikker tungen ud af fræk. Og vugge, hvis du vil det, siger Brian. Der var en enkelt skade der. Jeg ved ikke, hvem der var, der styrede den af. Flot uppercut fra La Rosa. Der går ind og låser Brian. God slagserie fra Brian, men La Rosa maser sig ind, låser Brian op i toget. Ja, La Rosa er pænt massiv. Han har bygget nogenlunde ligesom et køleskab. Brian rammer. La Rosa tager imod. Brian kan ikke levere. Gøjle, fordi La Rosa rammer en gang. Ja, frækt i en VM-kamp. Og nu hænger tandbeskøren også ud. Brian. Koncentrer dig. Flot uppercut, Brian. Ja, det er rigtig Brian. Bliv ved. Ja. La Rosa kæfter op. You can't hit me. Du rammer ikke hårdt. Sejn i det, lille La Rosa. Det må man sige. Men han kan altså ikke gå 12 omgange på den måde. Det der, Ove, behøver ikke mange kommentarer. Nej, nu kan vi høre, hvor vi er henne. Her røg kampen af tandbeskytteren. Brian sned tandbeskytteren. Og La Rosa slår for sjov efter Brian. Det skal man ikke gøre med den store. Straks klar til fest og ballade i ringen. Ny tandbeskytter. Nej, han gav den til det forkerte hjørne. Det var det der. Og her får vi slow motion. Brian angriber vildt. Tredje og så videre omgang. Det er Annette fra Former Fitness ude på Skandinavia. Altså Annette fra Former Fitness, der er vinder nummer i dag. En aggressiv Brian, der vil have den sejr, den titel. Men Ove, en snedig, absolut ikke helt nem La Rosa. Nej, han er ikke ude. Og han viste altså også, at han er i stand til at tåle noget. Omgang round 2. Anden omgang. Brian lang højre ind over brænderne. Bløder fra La Rosas næse. Brian bruger en helt rigtig taktik nummer 1-2. Ja, Brian har jo taget fat i den kamp fra det første øjeblik. Han har mere travlt med at række sin buks. Ja, og så bliver der rakt lidt tunge fra begge sider. Sejt arbejde til glimrende af La Rosa. Ja. Jeg forstår bare ikke, Brian bliver stående ude ved tårerne. Jeg synes, han skal gå ud med det rigtigt.
Brian slår. Og La Rosa tager imod og går fremad. Brian, boks, og det gør han. Glimrende ser, nej, det er ikke så hurtigt. Brian kan ikke standse, Brian kan slet ikke standse. Han kan blive diskvalificeret på det. Ja, det var så tæt og så farligt. Han opgiver, får besked fra ringhjørnet, bliv nede, knockout. Nej, det kan ikke være rigtigt. Han prøver på at få en diskvalifikation, fordi Han bliver sendt i kamp igen. Ove, måske prøver han at blive nede for at få Brian disket, fordi Brian slog mens han sad der. Det var hans helt klare hensigt. Brian blev ved med at slå længe efter. Og en gang klø han får. Og så slår han fra sig. Og Brian har rystet ham. Helt sikkert. Nej, det kan ikke blive vel. Det kan ikke være længe. La Rosa. Brian kaster formen. Brian risikerer at blive disket på det. Det er 2 gange, han slår på en modstander. Det er farligt tæt. Og spørgsmålet er, om han i det hele taget ikke... Han bliver talt ud. Brian er verdensmester. Dramaet er forbi anden omgang. Knockout. Sådan. Værsgo. Men hvor var det farligt for Brian? Ja, hvor var det farligt? 3 slag efter. Og der bliver diskuteret vildt nu. Brian slår, da modstanderen er i gulvet. Sekundanten Carla Rosa forlanger at få diskvalificeret Brian. Han er hen og siger til kampen. La Rosas hjørne forlanger diskvalifikation, fordi Brian slår 2 gange La Rosa, da han sidder nede i gulvet. Men altså, det ender med formaliteter, ligegyldigheder. Ja, Brian er verdensmester. Sådan er det. Så kan vi snakke om en svag modstander. Vi kan snakke 100 og mange ting. Fakta er... Vi så Brian tændt som aldrig nogensinde før. Aldrig har han bokset så godt. Ja, bokset flot, glimrende slag, flotte kombinationer. Var der ville det hele, gjorde det hele. Verdens bedste indpisker, Jean Smykker og Al McCoy, og det er jo dem, der har hjulpet Brian hele vejen frem til dette mesterskab. Thank. I billedet, den nye verdensmester, Super Brian Nielsen. Hvor han nyder Ove dette øjeblik. Det var det, han er venlig på. Suger det til sig. Ja. Suger. Ja, og han nyder det, og han danser deroppe. Der skal tages billeder. Tænk sig denne bokser, der blev hånet, der blev grinet af, da han gik over som professionel. Nu kommer det øjeblik, som Brian der blev grinet af, han var stor, fed. 3 år, 3,5 år. Nu er han der. Verdensmester hos IBO, en af de 8 verdensmestre i de 8 forbund. Han har en væsentlig del af den store hæder. Og bæltet hen over maven. Og der er selvfølgelig også en navnekrans. Og det er formanden for præsidenten for Dansk Professionelle Bokseforbund. Og vi andre er lige så glade. Jeg har lige set piger på skolen. Vi har lige en gave til Brian. Hele hyldesten, laurbærkrans, mesterbælte. Vi har lige en gave til Og ind i ringen, sønnen Stefan. Så vi skal overrække ham. Det er efterbladet tegner. Så marcherer. Det gør han ikke mere. Brian.
Uppercut, Brian. Han er umulig at ramme med hovedet. Han svejer alt for mig. Han skal slå et uppercut på ham. Højre for Brian. Og han fik lige ramt på ham med en lille højre der. Flotte slag med venstre. Egentlig Mike Hunter. Så tager han sig igen en af de der skæve spacereture. Ja, de ramler forkert sammen, for han sniger sig op på ryggen af Brian. Mike Hunter, skuespiller, spejlemand, spejderbasse, arrogant brillepind. Ja, og så dygtig, at man nogle gange, så tror man, det er rigtigt, men alligevel så har man en nagende tvivl om, at det er noget, han gør for at lokke Brian på glatte veje. Brian gør det rigtige, det er ved. Men et eller andet er der altså galt med amerikanerne i hvert tilfælde. Nu tager han sig til skulderen. Ja, det har han gjort hele omgangen. Han har faktisk hele omgangen vist, at der er noget galt med hans ene skulder. Højre skulder. Ja. Og jeg tror, det får ende, inden vi kommer så mange omgange mere. Jeg tror, at vi får prøve til Hunter at se stoppet for første gang. Og det kunne meget vel være... Ja, det... Spørgsmålet er, om han opgiver over i ringhjørnet. Ja. Jeg synes, jeg var ikke sikker på, at han kommer ud. Han grimacerer voldsomt, og... Jeg tror, at kamplederen tager time-out. Nej, han kommer op. Fjerde omgang. Mike Hunter til syneladende med en skadet skulder. Vi får se. Og det var virkelig en af dem, der fløj forbi. Og det er mere Brian, der er bounty hunter i aften. Ja, fordi jeg kan se, at han bruger ikke højre hånd overhovedet. Det gør han ikke, det gør... Jeg ved ikke, Ove, det er svært at vurdere udefra, om det der det er et show for at komme billigt og sympatisk, eller hvad skal man sige ud af det? Alle andre vil jo egentlig tro det, men en mand, der alle har været stoppet, det vil jo nedsætte hans markedsværdi ganske alvorligt, skal du huske. Men det går ikke længe, det der i hvert fald. For hvis han ikke kan bruge højre hånd, så bliver han slået ud. Men rent faktisk så ser det ud til, at det er rigtigt, for han bruger ikke højre hånd overhovedet. Nej. Så... Jeg ved det ikke, Ove. Nej, det ved jeg heller ikke, men jeg kan ikke se nogen grund til, at han skulle lade være med at bruge højre hånd totalt. Men han er i hvert fald ikke ramt af betydning endnu. Nej, han er ikke ramt. Det er han netop ikke. Brian kan ikke ramme ham ret meget i hvert fald. Fik vi en tandbeskytter ned i hovedet. Ja, og tandbeskytteren røg helt ned til os her.
Ja, men det er ved at være slut, tror jeg. Men Brian har umådeligt ramt vanskeligt ved at ramme ham. Han er glat som nål. Jeg tror, lægen sammen må komme over og se på ham. Og han får i hvert fald den suveræne hån og piften fra et publikum, der ikke accepterer den opførsel af en hård professionel fighter. Nej, nu har han jo selv været ude om, så kan man sige. Men You want to try one more round? No, he don't want to try one more round. Han forlader arenaen, han giver op, han har ondt i armen, ondt i skulderen. Denne fighter, der aldrig er stoppet i sin karriere, forsvinder ud i mørket. Brian Nielsen har vundet efter 5. omgang, og nu kommer Brian forstår ingenting. Hvad er der i vejen? Hvad er meningen? Hvad er det for noget pjat? Har jeg virkelig vundet? Hvad er det? Dr. Bernard Hansen er oppe og se på amerikaneren, den danske læge. Ja, flot sejr på rekordlisten. Brian har gjort det igen. Taget pynten af, fjernet en af de store amerikanske navne. Endnu et mærke. Jeg ved ikke, hvad der skete rekordlisten. Hvad der skete, det ligger i det uvisse. Det må lægen afgøre, men helt klart, det var en noget utilfredsstillende sejr. Vi får den officielle afgørelse om et øjeblik, så tager vi en kort pause, og så får vi Brian Nielsen ned til et interview. Dernæst kommer Bjergpatruljen. Og mens Mike Hunter sidder i ringhjørnet, Jeg skal lige høre, om vi kan få Mike Hunter ud. Mike Hunter, gør vi klar. Og Mike Hunter, det er drengen, har vi gerne under lægebehandling. Så vi konstaterer hermed, vinder på teknisk knockout i 5. omgang. Mike Hunter forlader arenaen. Brian Nielsen er vinder og har bevaret sit verdensmesterskab. Vi tager en pause og vender om et øjeblik tilbage med interview med Brian Nielsen her ved ringside.